Hej og velkommen til den her video, hvor jeg vil vise, hvad jeg har tænkt mig at købe til mit nytår 2025 til 2026. Til at starte med har jeg fundet sådan en Red Power her, som skulle være et rigtig flot batteri med 49 skud og sådan noget forskellige palmer og noget forskelligt derovre. Og så hernede så kan vi se i beskrivelsen 362 gram krudt for 150 kroner. Det er en del krudt per krone. Og så nu kan vi lige se her, hvordan det ser ud på video. Det er virkelig flot på video. Så meget vinkel på det. Der er bare til at hvor det er. Spredning på vinkel. Så det er sådan lidt eller og så har jeg tænkt mig, at mit nummer 2 batteri skal være et Denarius. Det er også et virkelig fedt batteri. Budget på omkring 800. Batteri. Og så nummer 3 batteri, det er Hypnotic 2 Compound. For sidste år var det nemlig ikke et compound, men fordi at der er 958,5 gram krudt, og så har de nemlig gjort loven om til, at det er ulovligt at have et batteri, som ikke er compound, med mere end 500 gram krudt. Så derfor har de så lavet det compound, og så har de kaldt det Hypnotic 2 Compound. Og så her er der en video af det. Det skal være mit klokken 12 batteri. Godt batteri og et sindssygt batteri til prisen. Så det var mit fyrværkeri 2025 til 2026. I hvert fald fra Harald Nyborg. Så kommer der også noget fra Meetup sammen med ham der YouTuberen Firewick Brothers. Og der skal jeg ud og have noget krudt sammen med en af mine venner. Så kan jeg også lave en video om hvad jeg får der.